tak for en god dag i går. Meget interessant. I forhold til det der kost og alle de ting, I skal tage det der gode råd til jer. Og den ligger hos jer, bare lige til orientering. Jeg synes, det er fedt, at Tobias og Thomas har tanker, og Troels har tanker, og jeg har nogle tanker blandt de her ting. Og det er ikke for at genere nogen. Og vi skal ikke pege fingre, men hvis I ikke gør en indsats, så bliver I ikke til skid. Men velkommen til den rigtige verden. Kamp i går her. Pissesvær kamp. Vi alle sammen gerne spille europæisk fodbold. Og det lyder jo helt horribelt, at for 3 år siden, der var vi i anden division. Men hvis I rammer et eller andet lige pludselig, og skal spille mod et eller andet østhold, på et eller andet skodstadion, hvor der sidder 20.000 mennesker, så er det sådan noget fodbold, man spiller. Og så kan man godt snakke om, nu var TK lidt utilfreds i går over, at man ikke spiller mere. Fuldstændig ligegyldigt. Vi må tage stilling til, hvad vi spiller på, hvem vi spiller mod. Og det hold, I mødte i går, det var et top 4 hold fra Tjekkoslovakiet, der er tæt på at spille europæisk fodbold. Ja, altså spillere, der ligger og bare fuldtids hele banden. Italiens træner, der har temperament. Sådan agerer man i sådan nogle kampe. Og det var sundt at opleve, når man spillede. Det var sundt for de skadede spillere at se det udefra. Sådan nogle kampe, som i går, I rykker jer helt ekstremt. Fordi alle ved, at man skal være til stede. Og det er de punkter i vores værdisættende fællesskab. Hvis man ikke er en del af fællesskabet i sådan en kamp der, så taber vi. Og jeg kan uden at blinke pege på de folk, som ikke deltager i fællesskabet. Der var ikke nogen i går, der ikke deltog. Men hvis det er tilfældet, så falder man i niveau. Og det handler både om første pres, anden pres, forsvarsdelen. Man kan bare spørge Søren og Pascal og Daniel, om de var stressede i går. Det var de. Men det er en god stressfaktor for dem, fordi man udvikler sig, at man skal være klar. Meget interessant kamp.